Interactive Learning hjælper dig med at få mest ud af dine Microsoft 365 værktøjer. Her får du et tip, der kan gøre din hverdag lidt mere effektiv. Mange har glæde af at bruge det dertilhørende OneNote i Team i stedet for den indbyggede wiki. Sådan her kan du erstatte wikien med OneNote. Først fjerner jeg wikien ved at klikke her. Og så tilføjer jeg en fane med den dertilhørende OneNote, som hører til, når der bliver oprettet et team. Nu har jeg udskiftet wikifanen med en OneNote-fan, så nu har I jeres notesbog let tilgængelig og lige ved hånden, hvor I kan dele noter og samarbejde. Vil du vide mere om vores læringsportal, så klik ind på interactivelearning.dk.